Hej Jonas. Nu laver vi lige en best practice film til dig. Det jeg har her, det er det samme som du har. Jeg har det bare en meget lille model. Det skal man bruge selvfølgelig. Så skal man bruge sit vindue. I det her tilfælde der bruger vi lige Mac'en i stedet for vinduet. Vi sætter det på heroppe. Man skal bruge noget mål med. Vi har den her. Man skal bruge noget tape. Du har fået noget sort med. Jeg bruger det her fisketape. Og man skal bruge et dankort eller lignende. Det første du gør, det er, at du lige tager dankort eller lignende, skraber her på logoet, så vi er sikre på, at det sidder godt fast. Så tager vi det sorte tape. Så tager man nogle stykker, du skal bruge flere. Nu er mit meget småt, så det er svært at gøre sådan helt som og sætter på logoet. Og der. Jeg glemte, at jeg skal bruge en saks, men det er fordi sådan en har jeg lige om hjørnet her. Så skal du selvfølgelig finde dit vindue. Brug din måler. Find ud af, hvor langt skal det være til den ene kant, hvor langt skal det være til den anden. Jeg vurderer, at det her det er godt for mig. Så sætter jeg det ind her. Og du må selvfølgelig sørge for, at det sidder lige sådan i bunden. Det er ikke sådan lige helt gjort her. Så kan vi lige løfte lidt op. Sådan der. Yes. Så tager jeg min saks. Så tager jeg saksen. Og nu ved vi, at det her det er blevet fikset. Nu skal vi lige sørge for at gøre det endnu mere rigtigt. Sådan. Logoet ser rimelig fikst nu på grund af de her tre heroppe. Så nu kan man klippe logoet ud i 3 eller flere. Du kan klippe det ud i flere, hvis du vil tage et bogstav ad gangen. Men sådan her. Fordi nu ved vi så, at den her hænger stadig rigtig lige. Så fjerner vi det bagerste. Sørg for, at de alle sammen bliver siddende på, hvad de skal. Det er det, vi gjorde før med dankortet, ligesom skrab på det rigtig hårdt. Så tager vi dankortet igen. Og så kører man sådan ned heroppe fra. Skraber. Og fordi der er tape, så bliver det ligesom fikset, så det passer med, hvor det skal sidde. Det kan være svært at tage et langt stykke, så igen, så klipper man lige op her. Så tager man den sidste, eller hvor mange man har delt den op i. Af. Og ned, og stille og roligt. Skrabe stille og roligt på. Og så vil jeg bare sige, rive af. Rive af. Så er det der. Der mangler vist lige en prik heroppe, men det var lige fordi det gik lidt stærkt her. Så bare brug det sorte tape op på toppen, eller brug andet tape du har, det behøver ikke være det sorte. Og så klippe op som jeg gjorde, og måle ud og få det sat rigtigt. Og så bare få det skrabet fast, mens det sidder med det hvide, så bliver det der i minimum 6 år.